Hej, så velkommen til den her nye video. Vi står med 7 stjerner og SV. Abonner. Ja, nemt. Og vi alle sammen kommer til at filme videoer i dag, så der kommer en video ud af vores blogkanal. Så hvis du finder din telefon frem, så kan I starte med videoer. Og bare sætte den her, på grund af det er sygt. Ja. Bim ballerina. Ja. This is how to get spaghetti. I går lige ind på YouTube og finder en YouTube-video herinde. På grund af, at det skal jo filmes. Du skal ikke gøre det derinde. Du skal gøre det inde på kamera. Du skal gøre det sådan her. Inde på kamera. Jeg er lige i gang med tekniske problemer. Flyt dig lige fra Ja, så vi er lige i gang med at gå ind på deres YouTube og lave en video. Og nu starter han 7 stjerner en video. Hej alle sammen og velkommen til den her video. Og i dag der har vi William 99 og SV med. Og jeg filmer også. Yep. Og Okay. what the fuck? Kan vi ikke stå op? Jo. Bada bim. Tralala, tralala. Boliga, balu. Så. 3. Bada. Nå, og du laver din intro nu. Okay. 3, 2, Ja. 1. Bare til. Og så skal du huske det. Så jeg skal bare sige. Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der er vi sammen med de 7 stjerner og William 99. Okay. Og så skal jeg nok se resten. Hej, velkommen til den her video. Jeg er sammen med de 7 stjerner, William 99. Ja. Ej, vi Og vi alle filmer lige nu. Ja. Ja. Og det er varmt lige nu. Det er varmt. Og vi ved ikke, hvad vi skal lave, men Nej. vi kan lave lidt sjovt billeder. Jeg er på 3 vinkler lige nu. Jeg er på min egen, Felix og Milas telefon. Ja. Det er Ej, det er fundet nogle gode vinkler. det er fandme nogle gode vinkler. Ja. Så Min telefon, det er den, der har bedst fokus. skal vi lige tænde op på showet. Kan du se? Sådan. Bim. Min er den, der har bedst fokus. Din er lidt sløret. Ja. Din er rigtig meget sløret. Min er den, der er bedst. Har I ikke noget LED-lys herinde? Jo, det skal vi snart have op. Men Nej. Op. Hvorfor fuck er der en halskæde? hvor? Den har jeg købt. Det var noget, der sagde det. Okay, I kan lige se en vinkel her fra Milas og min vinkel af. Heroppe, der har vi en halskæde fra Sverige af. Ja, Sverige. Ja. Nu tæller vi det Bare svensker. lige, I begge to, I skal sende jeres video, så den bliver klippet sammen, så alle 3 vinkler bliver sammen. Nej, min skal klippe sådan. Ja, okay. Min er lidt Barcelona, speciel. det er fucking godt. Ja, det er Barcelona. Og så... Barcelona. Ja, Brøndby, det er det bedste. Ja. Brøndby. Og der har vi jo også den nyeste, eller ikke den nyeste mere, der er kommet en ny, men der har vi en Brøndby, siger du. Brøndby, Snak om Brøndby. Brøndby og Brøndby. Der har 4. Nej, jeg har faktisk også 1, så jeg har 5. Og jeg har Og også... så har han også et fucking godt Pokémon-kort. Ja. Charizard. Bada. Så har han Ja. PS5. Ja. Og så en 4. Skal I lige se setup her? Jeg får lige lov at se setup her. Bamina. Prøv lige at se her. Bananina. Vi starter med min Playstation. Den er virkelig vigtig. Når det er varmt. Og mig spiller. Jeg kan godt huske om fra min tidligere gaming-video. Og har vi min PS5. Min Så er cykelhjem det er en ødelagt. natlampe. YouTube. Nej, det er ikke en natlampe. Det er sådan, YouTube, min fucking cykelhjem er det blevet er noget, smadret. jeg skal have noget mere YouTube, min cykelhjem er blevet smadret. YouTube. Tidligere, Så har han jeg en ikke vise fucking meget af. Nintendo. Ja, så har jeg en Nintendo Switch. Så har jeg den her skærm. Så har jeg en hel masse her. Bo Felix, min cykelhjem er blevet fuldstændig smadret. Se, man kan bare... Masse DVD'er her. Ja, så har vi både spil og... Der har vi spillet heroppe. Og lidt af hvert. Brøndby Bams. Let's go. Og lidt af hvert. Der er en masse mamser her. Og hvis I ikke kan tro, at det er Brøndby-fan. Endnu en Brøndby Bams. Brøndby. Ja. Ja. Og herinde, der har vi der, hvor jeg gemmer mig. Vi er i hvert fald 2 Brøndby-fans her. Jeg ved ikke. Ja. Det er herinde, hvor jeg gemmer mig normalt på mine venner. Ja. Det er sådan Hvad her? et dejligt rum, det her.
Så lidt. Så her den der. Så er der lige. Hvor han sidder og gamer. Det er hans minigamestol, det her. Ja, det er min gamestol. Og det er min fars. Jeg skal lige se hans hemmelige skab på min. Ja. Det er han plejer at gemme sig. Det må man pleje hjemme mig. Og så har han også lige. Fortnite-gunner. Så der plejer jeg bare til at gemme. Det der kan jeg ikke nu tilbage. En Fortnite. Så der kunne du gemme mig. Og det Kunne du er gemme mig. så har han fucking basketball og en masse medaljer. Må jeg skal prøve at være derinde? Ja. Og Bare. nu har vi lige noget mere lys på. Her der kan man bare sidde. Ja, Apple-buffeten, ja. Ja, højtaler. Og så Barcelona, Ja. selvom man siger, at han er... Ja. Fodboldplan. Jeg elsker Barcelona. Det er jo kun på grund af Messi, han spillede der engang. Og det er her. Så kommer vi ind igen. Så har vi så en plan, jeg aldrig vil af med. Jeg har så været af med 2. Bros, kan I lige lukke? I kan lige høre en historie. Bros. Mig og SV, vi var i Lidl, og vi gik over og pantede nogle 2 Prime-flasker. Så spurgte vi, om vi måtte få 7 kroner til is. Så kommer der en dame, og så sagde jeg bare, det er et oplæg. Så her har vi den fucking syv. Det er sindssygt, vi sidder lige nu inde. Felix, Det er ikke nok med det. Jeg er jo på sengen. sindssygt. Her har vi... Det har I nok set på en skab, og så... Og så er der ting heroppe. Så er der et gammelt headset. Så åbnede vi. Et headset, som jeg ikke bruger sådan lige nu. Må jeg få det? Nej. Jamen, luk. Ja. Det vil jeg lukke igen. Ja. Nå, nu er det mig, jeg læser mig. Så kan jeg lige se... Der er fandme også en Brøndby-hue. Nå ja. Eller hvad det nu er. Nej, det er halsterklæde også. Igen. Hvad er det, William? Jeg vil ud. Ja, okay. Nå, nu er vi her. Jeg snutter snart min video. Og snart skal vi over til en, der hedder Milan. Ja. Nej. Skud. Og han har en fucking fed Audi. Ja. Og der er det kun mig 7 stjerner. Med mindre Milan ikke er hjemme. Vi har været derovre 5 gange allerede og banke på. Han er ikke kommet ud endnu. Men vi skal... Nej, vi venter lidt mere, men vi er lidt mere herinde, og så senere i dag, så går vi derover, så vi er 100% på, at han er der. Ja, der er vi med. Så vi lige herhjemme. Vi hopper for, han er der. Hvor må jeg gemme lidt Roblox? Altså ikke stille Brainword eller noget, du har noget specielt. Det er bare et spil, jeg kender. Det ved jeg ikke. Må jeg gerne? Vi gør det. Nej, det er Jo, vi venter lige.